låget og tager ind op. Det dropper lidt, så det siger blop, blop. Blop, blop. Agurker, det er verdens bedste smag. Agurker, jeg kan spise det hele dagen. Når jeg køber ind, så fylder jeg min mor med agurker. Med agurker. Agurker, det er verdens bedste smag. Agurker, jeg kan spise det hele dagen. Når min mor siger nej, er det ja for mig. Ja for mig. Et ja for mig. For jeg elsker agurker, det er verdens bedste smag. Agurker, jeg kan spise det hele dagen. Vi bruger agurker af i topklasse, de er ekstra syltede og smager helt perfekt. Helt perfekt. Agurker, det er verdens bedste smag. Agurker, jeg kan spise det hele dagen. Agurker, det er verdens bedste smag. Agurker, jeg kan spise det hele dagen. Agurker.